Hvorfor der er gerne en film, en YouTube-tid, der kommer lige en like, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det. Nu er vi sammen, når vi får tid til det, og nu er vi sammen, når vi får tid til det. Ja, det kan vi. Vi skal nok gøre, at vi kommer ind og lærer den ind i parken, skal jeg få dig oven. Ja. Ja. Men måske der er egentlig så god tid, som vi kan nå ind på barnen også. Ja. Efter vi har spist. Ja. Ja. Så kan vi jo bare sætte de lommepengekort med, skat, så kan vi jo lige se, ja, om der er kommet nogle penge til dig, fordi det er jo onsdag i dag. Ja. Ja. Jamen, det kan du også gøre i dag, skat, ikke? Ja, jeg har brugt den. Ja, Maria? Maria, du skal bare huske på, at der må ikke være sprudt i. Det er godt. De har også tre arvinger til aniteter inde. Ja. Ja. Og sige tak, så hun hjælper mig, når jeg løber det, og hun tænder, og jeg synes, hun gør et eller andet. Og deres kvalitet er ingen fra den smerte, og man er med godt. Ja. Det kunne man godt.